Vi har arbejdet med emnet krigsførelsen, og i middelalderen bestod det militære system af 4 grundenheder. Artilleriet, forsvarsværkerne, flåden og hæren. Når nye teknologier blev tilgængelige, kunne det brede sig fra enhed til enhed, horisontalt eller inden for hver enkelte enhed vertikalt. De forskellige enheder i det militære system er selvstændige, altså er de ikke afhængige af hinanden for at fungere. Dog skal de alligevel samarbejde for at skabe et velfungerende militær. Krudtvormen spillede i middelalderen en stor rolle inden for krigsførelsen. Omkring år 1300 blev krudtvåben for første gang brugt i europæiske hære. Der er her tale om simple kanoner. Kanonerne var endnu så primitive og ineffektive, at de ikke gjorde den store forskel på slagmarken. Tit og ofte var kanonerne faktisk farligere for brugeren end for fjenden, da de havde tendens til at eksplodere. Europæerne så hurtigt mulighederne inden for krudtbaserede våben, og det medførte utallige eksperimenter med mange forskellige designs igennem de næste 100-150 år. Kanonløb i træ, støbejern og sammensatte jernstænger var bare nogle af disse eksperimenter. De fleste designs var tunge og meget ustabile. De havde desuden også alle problemer med at tøjle krudtets eksplosive kræfter, og de forblev derfor stadig farligere for brugeren selv. Fra midt 1300-tallet forsøgte man med erfaring fra kirkeklokker også at lave kanoner af bronze. Bronzekanonerne var væsentligt bedre til at håndtere krudtets eksplosive kraft. Dog var bronze meget kostbart, og mange steder forsøgte man i stedet med de mindre effektive støbejernskanoner. Fra omkring år 1400 blev kanoner brugt regelmæssigt som artilleri, men havde stadig ikke den store indflydelse. Efterhånden som bronzekanonen blev mere og mere udbredt, blev kanonen også en vigtigere del af det militære system. Bronzekanonerne løste de tidligere kanoners 2 største problemer, mobilitet og effektivitet, fordi de var både lettere og mere stabile. Bronzekanonens vægt gjorde det muligt at placere den på en vogn, og dermed forbedre mobiliteten markant. Kanonens slagkraft blev også betydeligt forbedret, da forholdet mellem diameter og løb blev ændret til 1-4 fra de tidligere 1-1,5, hvilket betød mere stabilitet og kraft. Med bronzekanonens opfindelse og succes begyndte kanonen at sprede sig til andre dele af militæret, heriblandt flåden. Allerede i 1300-tallet benyttede enkelte skibe kanoner i flådekonflikter. Der var dog tale om kortløbede kanoner, og de havde dermed ikke den store effekt. Taktikken i flådekonflikter var stadig at vædre fjenden og efterfølgende udkæmpe slaget på de fastlåste skibe. Omkring år 1500 så de første kanonporte dagens lys. Kanonportene åbnede nye muligheder for kanonens brug i flåden, da der nu kunne være langt flere kanoner ombord, fordi kanonerne ikke nødvendigvis skulle placeres på dækket. The Mary Rose blev bygget mellem 1509 og 1511, og var dermed et af de første skibe med kanonporte. Det var der først omkring starten af 1600-tallet, at de virkelig gjorde indtog hos flåden. Skibene i flåden udviklede sig efterhånden til store flydende fæstninger, med op til hele 3 kanondæk. Skibskanoner var også monteret med hjul for det lettere at kunne rykke rundt på kanonerne, specielt under genladning. 1588 stødte den spanske og den engelske flåde sammen ud for England, og i dette opgør havde forskellen på hjulenes design en stor betydning. De spanske kanoner var udstyret med 2 store hjul, mens de engelske havde 4 små. Med 4 hjul var den engelske kanon betydeligt mere stabil på det rullende skibsdæk, da løbet ikke kunne vippe op og ned. Den engelske kanon var dermed den spanske overline, og kun 70 af de 130 spanske skibe vendte hjem. Cirka 1670 var krudtvåben fuldt integreret i flåden. Krudtvåben var allerede integreret i resten af militæret. Alle dele af militæret var nu bygget omkring krudtvåben. En kanon er et våben, som kan affyre projektil, som f.eks. en jernkugle. En kanon består i sin enkelte form af kanonløb, som ved hjælp af sort krudt affyrer dets projektil. Sort krudt består af trækul, svovl og kaliumnitrat. Når krudtet antændes, sker der en hurtig forbrændingsproces. Når trækullet forbrændes, reagerer kulstoffet i trækullet med ilden i luften, og der dannes CO2 og varme. Det foregår altså en oxidation. Kaliumnitrat er et oxidationsmiddel, som hjælper med at oxidere kulstoffet hurtigere. Svovl sørger for, at processen forløber gnidningsfrit. Eksplosionen opstår, fordi de udviklede gasser fylder mere end de faste stoffer. Der opstår dermed et stort tryk i kanonen, og det kan sende et projektil afsted. I løbet af 1400-tallet så de første håndkrudtvåben i militæren. Dengang var de dog klodset. Våbnene kunne heller ikke bruges af ene mand, men skulle være 2. En til at sigte og en til at affyre håndkanonen. Men i 1400-tallet var håndkrudtsvåben alt for dyre og for besværlige, så det var stadig hærene med lange spyd, der vandt, blandt andet på grund af, at de ved at have det gamle våben, kunne udruste flere mand til de tilgængelige ressourcer.
Først ved 1475 opfandt man håndkanonen med luntelås, som lignede mere nutidens gevær. Så man lige pludselig kunne betjene våbnet ene mand, der begyndte krudtvåben for alvor at slå igennem ved hærene. For med denne lille ny opfindelse kunne man udruste hærene meget billigere, og derved slå igennem beslagene og vinde. Muligheden kom til på grund af den kinesiske import, hvor glødetråden var en af deres varer, som er en basal del af luntelåsen. I 1500-tallet blev håndkanonen, også kaldt en muskette, hurtigt populær i militæren, selvom den ikke var meget mere effektiv end en langbue. Men på dette tidspunkt blev de fleste herrer udstyret med musketterne. Luntelåsen fungerer ved, at den brændende lunte ved hjælp af en fjedermekanisme føres ned til fængpladen, hvor den antænder en lille mængde krudt, der igen antænder krudtet i selve geværløbet, så projektilet affyres. Lige så stille som krudtvåbnene blev udviklet, blev de også lige så stille meget mere effektive. Ved 1600-tallet kom flintelåsen til, som var langt mere driftsikker, da den ikke havde nogen glødende lunte, og den var endda også meget billigere at producere. Flintelåsen blev for alvor indsat i hærene ved 1630'erne, som gjorde hærene meget mere effektive. Cirka ved 1648 var krudtvåbnet helt udviklet, så det var helt funktionelt. Flintelåsen virker ved, at hammeren med påsat flint udløser og føres ned langs et stykke stål, hvorved der produceres gnister, som antænder fængkrudtet, som igen antænder krudtet i selve geværet. Den militære revolution varede omkring 250 år, og dermed en forholdsvis langsom revolution. Perioden kan kendetegnes ved udbredelsen af krudtvåben i Europa. Den opstod ud fra teknologiske fremskridt inden for krudtvåben og udbredelsen af disse op igennem middelalderen. Den militære revolution havde enorme økonomiske omkostninger, og det feudale samfund kunne ikke længere understøtte det militære system. Det feudale samfund var et pyramidebaseret samfund, hvor herremændene stod for at levere mænd til herren, når kongen kaldte. De øgede tabstal som konsekvens af de nye våben og de andre store omkostninger gjorde det umuligt for herremændene at levere mænd nok til herren. Samfundssystemet blev ændret til enevælde for at kunne understøtte det nye militære system. Al magt blev nu lagt hos kongen. Han skulle selv stå for hæren og begyndte dermed at kræve skat for at finansiere sine nye hære. Da herremænd ikke længere leverede mænd til hæren, forsvandt den adelige ridder, og adelen mistede sin store indflydelse. Kongen havde nu fuld kontrol over sit land, og ingen skulle blande sig i hans embede. Ikke engang kirken, som ellers før havde haft stor indflydelse. Den militære revolution havde altså ikke bare indflydelse på militæret, men på hele samfundet.